Mysterien i mørket. Hold venner. I nat skal I være med til et rejse mysterium. Vent og se. Ja, Albins bøfleklipper der, det er jo en del af mysteriet. Har I nogensinde hørt om Marie Marolle? Altså, det var en tomhund, som blev ensom og forladt omkring ude ved sejlrammerne. Og her har vi en anden mystisk fund. Ligesom Marie Marolle er den blevet fundet hen i tommen, der intet mor sjæler mor. Det er lidt uhyggeligt, hva'? En halvspist sandwich. Hvordan er den havnet her, og hvorfor er det ingen her? Ham Sule er nu en god hjælp, selvom man kun har en fugl i hjernen. Hvad chancen? Ja? Hvad er nu det? Hvad den skal Hans og alle, hvorfor de gør vi her? Gulerød og gummistøvler, jeg vil altså vide det. Hvad kigger de på? Altså, jeg hader mysterier. Så, nu finder vi måske ud af, hvad det der foregår. Kom nu, Albin. Der kommer mærkeligt lyd deroppe fra. Jeg kan ikke lide det her, altså. Nå, de par gråtoppede havørne, de må have en redder. Koldskulderkammerjunker, hvad laver den gamle gubbe deroppe til badetøj? Nej, han vil selvfølgelig stjæle æggene. Sikke en tyveknægt. Nej, se, det er helikopter. Jesus! Godt, nabo. Sikke armmuskler. Hvor bliver han med? Jeg ville gifte mig med den kvinde, hvis hun ville have mig. Godt klar, alle mand. Han stikker ud. Kom så rundt. Pas på klipperne. Godt, Sule. Tag du bare de små fugleunger tilbage til sin mor. Sådan, så fik hun ham den snøbel. Så, nu er spillet ud, din negativ. Og så i brummen med ham. Stakkels Sule, prøv lige at se på ham. Og han prøvede bare at hjælpe jo.